siger han, du Jens, Roland og Eskildsen, vi har tænkt, at vi kunne godt tænke os at lave sådan et lille demo-arrangement. Lyder det ikke rigtig spændende? Jo, siger jeg så, det kunne da lyde rigtig spændende. Ja, vi kunne godt tænke os at have nogle musikere, som ikke havde nogle specielle forudsætninger for at spille og sådan noget, for lige, at det var sådan en realistisk situation. Jens, kunne du ikke tænke dig at sætte noget sammen? Og det kunne jeg selvfølgelig godt. Vi kommer med en lille trio her, som hedder Key to the Jam, og det er på bas, Kim Bang. Og ved trommerne har vi Claus Winther. Og jeg hedder Jens Nørholm. Vi starter herover af et af to af fantastisk spændende instrumenter, skal jeg sige. Jeg har haft 3 uger her til at få fingrene i dem. Og det er det, der hedder en Phantom G8 med vægtede tangenter med ivory feel. Og nu skal vi se, hvad vi kan presse den ud i. Vi vil gerne spille et nummer af en af mine yndlingskomponister, nemlig Antonius Carlos Jobim. Og det er et nummer, som de fleste af os kender og måske har spillet. Det er et nummer, der hedder The Girl from Ipanema. Thank you.
Ja. Girlfriend med Panema. Claus Winter på trommer.